Hej, velkommen til min kanal. Jeg hedder Rune, og jeg har tænkt mig at lave nogle danske gameplays og nogle test af nogle spil på mine forskellige grafikkort og nogle danske gaming nyheder. Så mine testvideoer, som jeg kommer til at lave med mine forskellige grafikkort, de kommer nok til at i beskrivelsen står det nok på engelsk, men det er for at det kan forstås internationalt. For jeg kommer jo ikke til at tale i de videoer. Måske nogle af dem, men så bliver beskrivelsen også på dansk nok. Så det kan I hvert fald godt se frem til, og I kommer ikke jeg tror ikke I vil komme til at fortryde, hvis I subscriber, altså hvis I godt kan lide gaming og sådan noget, og gerne vil have det seneste nye om spil og sådan noget. Så I må gerne komme med nogle forslag til, hvad I vil have, jeg skal lave, hvis der er nogle spil, I vil have, jeg skal teste, om I vil have en let's play af et bestemt spil eller noget. Så jeg kommer nok også til at lave nogle re-uploads her i starten af nogle spil fra min gamle kanal. Den hedder Rune Hudle, den kan I også tjekke ud. Jeg lægger måske et link i beskrivelsen. Ja, så det var sådan set alt for den her gang. Husk at like, og det vil også være rart, hvis I gad at subscribe. Jeg tror ikke, I kommer til at fortryde det. Hej.